Hvordan ville du komme på arbejde, hvis din verden så sådan her ud? Jeg hedder Liselotte Værns, og jeg bor her i Frederikshavn. Og jeg er 45. Jeg bliver nødt til at sige, at rent generelt i mit liv, så fylder det med transport rigtig, rigtig meget. Det fylder frem og tilbage til arbejde. Det fylder, når jeg skal ud og besøge nogle veninder. Det fylder, når ungerne skal til sport. Jeg har 2 børn, eller de er 14 og er lige snart 18. Der er spidskål, og der er pasta, og der er peber og, gulerødder. En af de udfordringer, man står overfor som blind eller svagsynet, er evnen til at passe et arbejde. For hvordan skal man komme derud, finde rundt og finde hjem igen, uden at kunne se? Hvad er det, du har noget, der skal i ovnen? Ja, ja, ja. Jeg har kaffe med til dig. Har du kaffe med til mig? Du skal da sidde. Tak. Regeringen har fokus på at få flere i beskæftigelse. Her overser de dog personer med et synshandicap. Der er nemlig ingen ordning, der tager højde for befordring til og fra arbejde for blinde og svagsynede i Danmark. Det er en af de udfordringer, som Liselotte mærker på egen krop. Og da jeg så fandt ud af, at jeg kunne synge mig til nogle penge, så blev jeg ansat i Frederikshavn Kirke. Så kommer kirkens organist hen til mig, han er fra Helsingør, ikke? Så siger han, ja, Liselotte, kunne du ikke tænke dig at synge i det der voksenkor også? Så sagde jeg til ham, det kan jeg da godt, men så skal du lave det til et flexjob. Jamen altså generelt, så går jeg. Det er jo sådan, at jeg er ansat i Abildgård Kirke. Der er ikke så langt hen. Der er lige godt og vel en kilometer. Og der går jeg hen. Det er rigtig fint, når vejret er godt. Men når det høvler ned og regner og sner og sager. Altså jeg kan lige så godt sige, at hvis der er sne, så kan jeg ikke finde det op. Det kan ikke lade sig gøre. Men der kommer ikke nogen tandchance ved den bremse byg. Det er kun, når folk lige pludselig stiller et eller andet frem på fortog, så kan jeg godt lige brage ind i det. Men det er heldigvis tit og ofte med stokken først. Dansk Blindesamfund kæmper for at få flere blinde og svagsynede i beskæftigelse. Næstformand Diana Stentoft mener ligeledes, at den manglende hjælp til transport er en hindring. Der er ingen tvivl om, at transport er en kæmpe barriere. Det er jo i hvert fald et problem på den måde, at for mange så er det rigtig krævende at komme rundt. Nå, det venter for mig. Muligheden for at transportere sig på en sikker og nogenlunde effektiv måde, det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt. Og det kan man jo langt fra alle steder. Altså, det man også skal huske på, det er, at vi kan ikke bare springe på cyklen og cykle hen til togstationen eller hen til busholdepladsen. Så det vil sige, at hvis der er en kilometer eller 2 kilometer i hver ende, man skal gå, altså, så bliver det en ret lang tur til arbejde. Blinde og svagsynet blev i 2018 en del af den individuelle handicapkørsel, som gælder 104 enkeltture årligt til sociale formål. Men ordningen gælder kun til fritidsformål. Derfor er der altså ingen hjælp at hente, når det gælder til og fra arbejde. Nogle gange så rækker hverken energi eller offentlig transport til, at det kan lade sig gøre, og så bør der være et tilbud. Yes, sådan her, det er også perfekt. Sådan en væltet cykel. Det kan folk jo ikke altid gøre for. Hvis jeg skulle finde ind til en kirke, som jeg ikke har været ved før, så vil jeg faktisk slet ikke starte med at gå der alene. Så vil jeg starte med at spørge en kollega, kan vi følge sig? Fordi hvis ikke jeg kender vejen, så kan jeg jo ikke gå den, kan man sige. Og det er jo så her, at det ville være mega smart, at der var noget transport, men det er der ikke. Jeg føler mig begrænset i mine jobmuligheder. Og det er simpelthen, fordi jeg har jo ikke mulighed for at transportere mig fra A til B. Jeg kunne godt tænke mig at have nogle flere timer. Og det ville man jo typisk kunne sætte sammen i, hvis nu jeg var kirkesanger, i flere kirker. Men det kan jeg ikke, fordi de andre kirker, de ligger sådan set uden for byen. Så der kan jeg ikke selv komme ud. Dansk Blindesamfund har knap 7.500 medlemmer, hvoraf 2.500 af dem er i den erhvervsaktive alder mellem 18 og 64. Her er det knap 30%, der er i beskæftigelse. Ja, kom indenfor her. De store problemer i forhold til beskæftigelse, det er, at der er mange, der ikke kommer ind. Altså, og får et arbejde, reelt set. Der er rigtig mange, som går hjemme, som er i den arbejdsdygtige alder.
som faktisk går hjem og har en pension. Der er et stort fokus på at få så mange som overhovedet muligt med ombord. Men der er altså en stor gruppe, som reelt set ikke har noget at lave. At kørsel til og fra arbejde ville kunne hjælpe flere i beskæftigelse, det er jeg overbevist om. Jamen altså, mit store drømmescenarie, det er jo, at jeg gad det virkelig godt at kunne sætte mig ud i min bil og sige, okay, nu kører jeg derop, når jeg vil. Et af Liselottes job ligger 8 km væk. Det er blot en af de situationer, hvor Liselotte er dybt afhængig af sit netværk. Halløj! Vil du ikke have mig med i dag? Jeg ved ikke, hvorfor der var nogen, der er låst. Er der nogen, der har låst? Det er ikke godt. Nå, ja, er vi klar? Jeg tror, vi er klar. Det satser vi på. Ja, så i princippet, hvis det kun var én kirkesanger, så havde du måske ikke følt, at du kunne bare tage jobbet. Jamen, jeg tror faktisk ikke, jeg har fået jobbet så. Fordi så kan jeg jo kun være i Abildgaard og Fladstrand, og der er lige så mange oppe i Fladbjerg Kapel, for eksempel. Ja. Vi styrer på den der 786. Det tror jeg. Ja, må nu få for. Hej, knæk. Hvor hyggeligt, du kunne være her også. I Norge har regeringen indført et taxaklippekort, som personer med synshandicap kan benytte til og fra arbejde. Det er en løsning, som Dansk Blindesamfund er yderst begejstret over. Den ordning, man har i Norge, den sikrer jo, at man for det første altså kommer på arbejde, og kommer på arbejde til tiden, fordi man ligesom har den taxa. Min store drøm, det vil jo være at være selvstændig. Altså drømmescenariet, det er jo helt klart, hvis man kunne få noget taxa. Jeg siger jo ikke, at man skal have oceaner af taxa. Men hvis man i hvert fald kunne sige, jamen du kan i hvert fald få taxa, så du kan komme til og fra dit arbejde. Det er yderst begrænset, hvor man faktisk har mulighed for at søge et job, fordi man ikke, simpelthen ikke kan transportere sig frem og tilbage. Og det behøver ikke at være langt væk. Men jeg synes, altså grundlæggende, så vil alle blinde og svagsynede egentlig helst bare leve et helt almindeligt liv, ligesom alle andre.